ikke til at være med at lægge også den her. Den er jo helt smasket, ikke? Sebastian han lånte, der gik ud på dig lidt. I får fandme selv lov til at købe et nyt, mand. Hvem er det, der har gjort det? Jamen, der er creme i den, det er Sebastian. Det er fede homosvin for krammer, man selv lov til at købe et nyt, han var. Nu kan jeg jo ikke sidde og spille pæk i det. Det dufter dejligt af sæbe, var det dejligt? Må jeg lige se, hvor meget af det, der er blevet beskadiget? Kun lige med de gamle passer, tror jeg. Det er homosvin. Det er jo ikke... mand! Jeg vil have været at grine, og jeg gider ikke mere. Det er jo ikke sjovt, din bøsse. Hold nu kæft. Ej, det var bare en joke. Fuck, hvor var du god til det der. Ja. For Sebastian Theo. Hvem fanden har været inde og ringe min seng? Det er ham, der har brugt bladet. Sebastian er gået helt amok i det. Han har også været lempe med heroppe, så... Hallo, skal jeg ikke give hende der Luna Maria lidt dæk? Det kan jeg jo ikke, min pik og så. For satan. Hallo, jeg sparker vinderne her. Nej, lad være. Der er en skraldespand i den. Kan I ikke lige sådan noget? Hvad hvis de der rengøringssager finder, så begynder jeg at lege herinde. Det gør ikke så meget. vi skulle næsten købe et til, og så bare sådan lægge det til rengøringsdagen, inden vi rejser. Ej, hun kan sgu da få det der, hvor jeg har lykkes at spille. Hvad er så det sidste billede? Ja, det har du fået meget. Ja, jeg har lige været på mig i dag. Hallo, ved I hvilken etage Ida og de der fuckheads var på? Skal du ned bolden? Ja. Hvad skal du? Skal du ned og give dem pik? Ja. Har I købt Adidas sådan noget brugt med? Der er noget iste. Sværmet i en af flasken. Der er noget iste her. Ja, men prøv at høre. Ej, Hvad gør vi med noget? Det er iste. ja, men bare lige meget. Jeg smager ordentligt nice. Hallo, hvad gør vi? Hvad gør vi hvad? Hvad gør vi? Skal man noget? Prøv lige smage, det smager fucking Ej, nice. jeg skal ikke æde noget af det der, mand. Drik det nu for helvede. Du skal lige tage 2 til. Jeg er ved at kaste op af det. Hallo mand, når Sebastian han har gjort det der, jeg går op og skider ham i kæft. Jeg sætter mig sådan her, mand. Og sætter mig sådan her. Og så laver jeg bare det vildeste diarré ned i hovedet. Den lille bøsserøv skal kraftedeme ikke udlægge mit blad. Jeg har fandme betalt 5 euro for det der, mand. Jeg har betalt 5 euro for det. Vil du måske synes, det var sjovt, der? Synes du måske, jeg ser sjov ud? Vil I kunne tage, hvis der kommer sådan en skildret nar her, hvor han står sådan her, Synes du selv, det er sjovt, hva'? Jeg vil stå sådan her.
Åh. Gør det igen. Så er der brugt det ud. Hvad skal vi gøre med mad? Ja, hvad skal vi gøre? Fuck, hvor er det sjovt, hva'? Fandme ikke sjovt, de udlægger mit blad. Det skulle da så. Det var fandme ikke sjovt. Det betyder fandme så meget. Det kunne i det mindste reddes. Sikke lugte til at sidde. Nu var det jo ikke sød. Jo, Men mindre han har været så meget i bad, så han sidder og begynder at lugte af shampoo. Han prøvede at vaske det af bagefter. Ja. Derfor det lugter af sæd. det er så Det er jo ikke extreme. Det er med. Se. Prøv at tænke, hvis man spiser så meget McDonald's, så ens sæd begynder at lugte af chicken McNuggets. Det var ikke sjovt. Prøv at tænke på, at jeg skulle ikke få det meget. Jeg tænkte på, om vi ikke skulle få noget fisse nu, ikke? Men det tænker jeg jo hele tiden. Det tænker jeg også på. Kan vi ikke gå ned og fuck de der bitches, man? Jeg kan sgu da ned og give dem. Nå, hvem er den dernede, vil du fucke? Jeg fucker bare alle sammen. Det synes jeg er en god idé. Jeg giver dem bare sådan en pose for hovedet. Dem, der er grimme. Ja, det De tror jeg eneste ikke. 3 piger, jeg rent faktisk... Ah. Så er det på at gøre fantastisk. Kan vi egentlig ikke godt grine igen? Karl på lige. Prøv lige vise os, hvordan man spiller pik. Ej, stop. Ej, stop for helvede. Det var fedt. Han lever så helt vildt. Ej, Ja, det er sjovt, hva'? au, au, au. Prøv at tænke, hvis man hopper ud fra den der kran, mens man spiller pik. Den der på banker. Det er så fedt. Nej, jeg kan ikke komme. Hallo, jo, bare kom ind med jer. Vi sad lige og snakkede om jer. Prøv lige at komme ind. Nej, vi går helt galt. Nu kommer den fede. Du er så fedt lyder. Må sige den tykke. Jeg vil bare lige vide, om I vil se nogle af de andre. Hvem? Det er den tykke. Ej, det ved vi ikke. Det troede vi bare. Hvad er der? Der er creme i det. Hvad er der? Ja, du står lige forkert. Hallo, jeg tænkte på noget, ikke? Kunne det ikke være sjovt, hvis sådan... Hallo, I lugter som den der Frida. Prøv lige at komme. Ej, hvor er det sygt. Men hvor var det mere? Nej, det er altså ikke det her. Jeg skal ikke spørge. Det lyder på noget mere. Hvad laver du?